Nå, Jakob Friis, tillykke med jobbet. Tak for det. Hvad tænker du om det ansvar, du får nu med at skulle være cheftræner? Jamen, jeg tænker, det er et stort ansvar. Men det er også et ansvar, jeg gerne tager på mig. Fordi det er sindssygt spændende. Vi har et godt hold med en masse gode spillere, som det er mit håb og tro på, at vi kan udvikle i en positiv retning, sådan at der forhåbentlig på den lange bane kommer nogle flere folk ude på stadion. Det er sådan, kan man sige, det er erklæret mål om at tiltrække nogle flere folk på stadion, fordi vi har nogle rigtig, rigtig dygtige spillere i vores trup. Så. Hvad kræver det især at få flere folk derud? Jamen det kræver, at vi selvfølgelig vinder nogle fodboldkampe. Så skal vi heller ikke, ved også godt det sort-hvidt game, at jeg havner i på den her hylde her. Så selvfølgelig skal vi vinde nogle kampe. Men også selve udtrykket, som spilleren kommer med, den spillestil, vi gerne vil praktisere som hold, skulle gerne gøre, at folk de tænker, at der er lidt ramachang i det, og de kan se, at der er nogle OB-spillere, der faktisk arbejder en vis lemestil ud af bukseren. Og sådan lidt en klichéagtig, dør lidt med skoene på og virkelig kæmper til sidste minut. Så det er sådan lidt mere generelt udtryk, vi gerne vil have som hold. Så. Hvordan finder du det frem i spillerne? Jamen det gør jeg forhåbentlig via nogle rigtig, rigtig gode træninger i ugens løb. Og for at få lavet et rigtig, rigtig godt træningsmiljø, hvor der er en god vindermentalitet, som de også skal tage med ud på træningsbanen. Det er ikke noget, man bare kan drømme sig til i weekenden, at nu skal vi virkelig gøre alt for at vinde den her kamp. Det skal også være i hverdagen, at man tager og har en række rigtig, rigtig gode og kvalificerede træninger. Og så er det jo ikke så simpelt, at det kun alene kan stå på fight. Vi skal have noget kvalitet ind i vores træninger, og vi skal have spillerne bliver sat nogle specifikke krav i forhold til den måde, vi gerne vil spille på. Så der har jeg et ansvar, og der har spillerne også et ansvar. Hvilket potentiale ser du i det hold, vi har lige nu? Jamen, jeg ser et stort potentiale i forhold til, at vi har en stor talentmasse. Vi har masser af dygtige spillere, det er alfa og omega, for at kunne udvikle på det. Og så ser jeg også, at der er nogle steder, hvor jeg godt forhåbentlig kan være med til at rykke holdet. Og det er både faser, hvor vi er på bold, men det er også bestemte faser uden. Altså, tag et eksempel som vores fremadrettede forsvarsspil, altså presspil for at sige det på en anden måde, er jo et sted, hvor jeg synes, vi som hold og som klub godt kan udvikle os i en endnu bedre retning, sådan vi kan variere den del af spillet lidt. Og sådan vil det være med alle nuancerne i spillet, at der er nogle ting, vi kan forhåbentlig rykke ind i en rigtig retning. Og uden at vi selvfølgelig skal ændre spillestilen helt. Det er ikke det, der snakker om, men det er at snakke om nogle nuancer i det og skrue op og ned for nogle parametre. Hvad med den måde, du agerer på som træner? Skal du ændre det i forhold til den måde, du var før? Nej, jeg kommer ikke til at ændre noget som helst ved den måde, jeg er på. Det vil være fuldstændig komisk og dumt, synes jeg, hvis jeg skal til at spille en eller anden rolle. Jeg skal være mig selv, og det bliver jeg over for spillerne, og det bliver jeg over for omgivelserne. Jeg kommer ikke til at ændre på det. Over for spillerne kommer jeg ikke til at ændre min måde at være på. Det bliver det samme. Jeg kommer til at sætte nogle krav til dem. Forlange noget af den, men det er vel også den største ændring for at gå fra assistent til chef.